Bevis for arealformlen. Der er 3 forskellige arealformler, man kan anvende, når man skal bestemme arealet efter en trekant. Som man kan se der. Vi vil gerne bevise arealformlen. Areal lige med en halv gange a gange b gange sinus til c. Vi ved, at den gamle formel er areal lige med en halv gange højde gange grundlinjen. Nu tegner man så en vilkårlig trekant, hvor man så tegner højden h fra store B. Nu kan man se, at g bliver til lille b. Samtidig ved vi, at sinus til v er lige med den modstående katete delt med hypotenusen, som jo så bliver sinus til c lige med h delt med lille a. Nu isolerer man h ved at gange a over på modsatte side af lighedstegnet, så der kommer til at stå a gange sinus til c lige med h. Nu har man en ny definition på h og g, som man så indsætter. Arealet lige med en halv gange højde gange grundlinjen er lige med en halv gange parentes a gange sinus til c parentes slut gange b. Nu flytter man bare b, så der i stedet kommer til at stå arealet er lige med en halv gange a gange b gange sinus til c. Nu har vi så bevist det. Hvis man vil bevise en af de andre arealformler, vil man bare skulle tegne højden h fra henholdsvis a og b, og derefter bruge samme fremgangsmåde.